Goddag Rasmus, det er Dino, og jeg skal tale om fedt i chips. Jeg har været så heldig at låne nogle resultater til et forsøg, der ikke var til stede under selve forsøget. Og vi kan begynde med, at chipsene hed Scotty Chips med salt og peber, og fedtindholdet per 100 gram var 33 gram. Energiindholdet per 100 gram var 2200 kJ og 530 kalorier. Forventet masse af fedt i 10 gram chips var 3,3%, og masse af chips med chips var 10 gram. Masse af bægerglasset var 85,859 gram. Masse af bægerglas og fedtstof var 87,889 gram, og masse af fedtstof var 2,03 gram. Den beregnede masseprocent var 20,3%, og masseprocent ifølge varedeklarationen var 33%. Fejlkilden var at transportere væsken fra det ene bægerglas over i et andet for at veje bægerglasset. Noget af væsken blev hængende i det første glas, derfor fik jeg ikke det præcise resultat. Og så skal jeg forklare, hvordan fedtstofmolekylet triglycerid, som det også kaldes, ser ud, og om dets biologiske funktion. Og fedtstofmolekyle, også kaldet triglycerider, er organiske kemiske forbindelser, som består af et glycerolmolekyle, som binder de tre fedtsyrer sammen. Glycerolmolekylet er formet som et E, og herfra udspringer de tre forskellige fedtsyrer. Som jeg lige sagde, er fedt opbygget af tre fedtsyrer, der opdeles i tre grupper. Der er mættede fedtsyrer, hvis carbonkæder ikke indeholder dobbeltbindinger. Så er der monoumettede fedtsyrer, hvis carbonkæder indeholder en enkelt dobbeltbinding, også umættethed. Så er der polymættede fedtsyrer, som indeholder to eller flere dobbeltbindinger. Og fedts egenskab, det ligger som en slags isolering under huden. Hvis du har meget fedt, indeholder du bedre på varmen for eksempel. Og fedt er også et energidepot. Billedet er pentan og triglycerid. Fedtet i form af olie, som findes i chipsene, er upolært, da det også indeholder C- og H-atomer. Derfor kan pentan anvendes for at adskille olie fra chipsene. Reglen er nemlig, at upolære stoffer ikke er blandbare med polære stoffer. For eksempel kan vand derfor ikke bruges, da vand er et polært stof. Vand indeholder hydrogen- og oxygenatomer, og molekyler med disse to atomer er ofte polære. Kogepunkter. Vand koger ved 100 grader Celsius, og pentan koger ved 36,1 grader Celsius. Fedtstof har intet kogepunkt. Og pentan er et upolært molekyle. Det indeholder 5 carbonatomer og 12 hydrogenatomer. Og som regel er de stoffer, der hovedsageligt indeholder C- og H-atomer upolære. Derfor har pentan et lavere smelte- og kogepunkt end vand. Og hvis jeg skulle vælge et andet stof end pentan til ekstraktion af fedt, ville det nok være dekan, for dekan er upolært. Og som jeg sagde før, polære opløselige midler som etanol og vand, da de er polære, kan opløse ionforbindelser og polære stoffer. Det kan opløse ionforbindelser og polære stoffer, men kan ikke opløse upolære stoffer som fedtstof. Og derfor vil det oplagte være at erstatte pentan med dekan, som minder mest om det, da det også er upolært. Og udseendet af fedtet var, at efter fedtet var adskilt af chipsene, kunne man tydeligt se den gennemtrængende gule farve og den tykke eksistens, hvilke andre former for opvarmet fedt også typisk har. Og det, Rasmus, var alt for i dag. Du skal have mange tak, fordi du lyttede med. Hej hej.